Og til alle jer fantastiske mennesker derude, jamen I ved jo godt, jeg er på jeres skærm i næste uge igen. Samme tid, samme sted. Og hold jer nu munter og pas nu rigtig godt på hinanden derude. Og nyd livet, det er jo det, det går ud på. Ha' det godt. Hej så længe. Ja, Jakob, det gik det super godt. Ja da. Jeg tænkte lidt på, når du nu... ja, når man er musiker, man sanger, man står der på scenen og sådan noget, så er det måske godt at lige kunne skille sig lidt ud, ikke? Du har jo som regel en guitar med, ikke? Ja. Hvis du nu får din guitar i blå, og så med sådan nogle snore, der hænger ned, med nogle fine perler på, sådan helt ned til gulvet, ikke? Ah. Og så sådan en stor hat. Så lidt eller Mexico. Ja, det kan man godt sige. Ja. Og igen med de her snore med flotte perler, der hænger ned. Du kan også se, hvis du står på scenen, der vil du i hvert fald skille dig godt og grundigt ud. Det er folk, noget, folk de vil huske. Ja, det vil jeg jo sige. Det vil jeg jo sige. Så det kunne godt være et godt brand, jo, ikke? Ja, det er en god idé. Skal vi ikke skåle for dit... måske kom der brand. Tak for det. Skål.